Jamen, goddag derude, Brise her, og velkommen til endnu en video her på kanalen. Velkommen til en video, som kommer til at omhandle mig spille udendørs 11-mands fodboldkamp. Lige nu er jeg inde i hallen her, hvor der skal trænes lidt techball. Vi har to bord her, og så skal jeg lige have sat det tredje bord op. Jeg spiller altid techball her om tirsdagen, hvor vi faktisk bliver 7 personer i dag. 7 personer, som er forholdsvis dygtige til techball. Der er selvfølgelig lidt niveauforskel, men folk bliver bedre og bedre, og det synes vi jo selvfølgelig bare er totalt fedt. Så jeg glæder mig sindssygt meget. Jeg har lige halvanden time her. Jeg tager det måske lidt med ro, fordi jeg skal spille en forhåbentlig 90 minutters kamp bagefter, og det skal jeg i Christiansfeld, hvor jeg er født og opvokset. Det er min første hjemmekamp. Jeg har spillet 3 kampe med holdet indtil videre. Det har været mega hårdt alle 3 gange. Men i dag spiller jeg altså min første hjemmekamp. Det er første gang, vi skal spille på hjemmebane. Så hvis I glæder sig at se det, så like selvfølgelig gerne videoen. Det er det sidste bord her, som jeg ikke har det særlig godt. Jeg boede i København, der stod det hernede i en kælder. Så skulle vi løfte op ad en trappe hver gang. Og så hjulene, de blev fuldstændig ødelagte. Så det er ikke helt optimalt. Det er bedre at løfte. Og kunne du godt tænke dig at komme ud og spille techball med os her? Jamen så spiller vi i Sønderjylland. Du kan skrive til mig ind på Instagram, Brian Brise, hvis du gerne vil med og træne om tirsdagen. Alle er velkomne, men man skal selvfølgelig lige skrive først, så vi ikke bliver alt for mange. Det nytter ikke noget, at vi står 40 mand herinde på ikke så mange borde, så det skal lige passe ind, men alle er altså velkomne, så hvis man gerne vil ned og prøve, så skriv til mig, så find ud af det, så kan I komme med til træning her, og generelt så handler det bare om at hygge sig. Det bliver selvfølgelig bedre og bedre fra gang til gang, men vigtigst af alt, bare spille den her fede sport. Det er altså den her bold, vi bruger. Det er den officielle techball-bold, som man faktisk også kan få fat i inde på briseshoppen.dk, hvis man har lyst til at få fat i den lille lås, og den lige skal ind over. Så er det ellers bare noget. Jamen, klokken er 3:15, og de andre kommer om et kvarters tid. Jeg er lige kommet lidt tidligt herud, så kan jeg lige få varmen. Jeg smutter også lidt før end nogle af de andre, på grund af, at jeg skal spille den her kamp. Grunden til, at der er 3 bord, så vi både kan spille single rundt om bordet, vi kan spille dubbel, alt afhængig af, hvor mange der kommer. Jeg mener, der kommer 7 i dag. Jeg vil selvfølgelig gerne være de der 10-15 stykker på et tidspunkt, så får vi også et bord mere herude, så vi kan træne endnu flere. Vi skal spille mod Vinding. Første mand ankommet. Jeg laver lige en video. Er det nej. Jeg tror ikke vores hold. Jeg ved faktisk ikke, hvor vi ligger. 4 måske. Jeg tror, de andre ligger 2 eller 3. Lad mig se noget lækkert. God save. Ej, det skal være sød ved lillebror. Så er der de vilde herovre. De unge, han går i panik. Kommer kameraet og går i panik. Ej, det er køligt. Han henter den. Brystkassen. Okay. Oj, okay. Vamos. Ja. Er det ikke det, der står? Vamos. Så, lidt mad. Brian Brise er færdig. Og skal til kamp nu. Skal mødes om kvarter 20 minutter. Så det bliver spændende. Var det godt med lidt techball i benene? Nej, det var dejligt. Fik lige smash i lidt. Det var godt. Det var godt. Det er du. Du holder skæv. Nej. Du holder ikke lov min bag. Snakker du om? Lad os da komme op til den kamp. Men vi fik trænet i halvanden time. Jeg tog det lige med ro, spillede lidt dubbelt. Det så man selvfølgelig ikke. Spillede med nogle af de unge mod Dennis og Rune. Og det her, det er altså C3 niveau, og vi spiller en masse hverdagskampe, hvilket passer mig helt perfekt, fordi skulle vi spille i weekenderne, jamen så har jeg simpelthen bare så mange jobs, shows, fodboldevents, så jeg kan simpelthen ikke være med. Men lige pludselig så skulle der spilles 5, 6, 7 hverdagskampe, og det passer jo bare mig perfekt. Jeg havde egentlig sagt til mig selv, at jeg ikke vil til at spille udendørs igen, også på grund af tiden og på grund af træningerne, men nu passede det lige pludselig ind, og så tænkte jeg, jamen hvorfor ikke? Der er selvfølgelig risiko for at blive skadet, og det er selvfølgelig det, jeg er mest nervøs for ved at tage ud på den store bane. Så ja, jeg hygger mig lidt med lidt C3-bold en gang imellem. Techball spiller jeg jo 5, måske 6 gange om ugen. Hver eneste gang, jeg har spillet kamp for Christiansfeld IF, jamen, så har jeg faktisk været til techball-træning inden, og det er jo ikke helt optimalt at skulle ud og stå og smashe inden, og så spille 90 minutters fodboldkamp bagefter. Men ja, nu er det kamp. Stiller videokameraet op på stativ, og så kører vi os bare.
Så fik vi altså spillet kamp mod vinding, og vi ender faktisk med at vinde 5-2, som I kunne se fra highlights. Jeg tog lidt af hvert med, nogle chancer, mest af alt selvfølgelig en del af mine aktioner i kampen, ellers så vil det blive en rigtig lang video, hvis jeg skal vise alt fra kampen af. Der er noget, jeg ikke har vist endnu, som jeg gerne vil vise nu. Det er faktisk noget, der sker lige inden jeg scorer mit første mål for klubben. Ikke mit første mål nogensinde, jeg har selvfølgelig scoret en del mål førhen, men efter jeg er kommet tilbage til klubben. Jeg brænder en kæmpe, kæmpe chance. En af deres forsvarsspillere spiller bold lige ind i foden på mig, og så står jeg lige foran målmanden og skyder den lige ind i fødderne på ham. Men 5-2 vinder vi. Første mål, også en assist i kampen, så alt i alt godkendt vinding af et rigtig godt hold på bolden. De havde bolden nok mest i løbet af kampen. Vi var gode. Når vi så havde bolden, der skabte vi en masse chancer, og vindingen kunne godt have scoret flere mål. Det kunne vi så sandelig også. 5-2 er et godt resultat for os, og det gør faktisk, at vi stadig har chance for at kunne rykke op til serie 2, selvom det ser lidt svært ud. Vi skal vinde resten af kampen, og så skal de andre tophold også lige tabe et par stykker, men vi må se, hvad der sker. Håber, at I nyder sig med i de her udendørs kampe. Like selvfølgelig gerne videoen, abonner på kanalen, gå ind på brishoppen.dk, hvis I vil have fat i fodboldudstyr, blandt andet techball, freestyle sko og en masse andet. Og kunne du tænke dig at lære techball og egentlig bare komme ud og hygge dig sammen med os, jamen, så kan du tilmelde dig vores endags camps, og det sker ind på brisakademiet.dk. Ellers så have en fantastisk dag, og så ses vi bare i den næste video. Ha' det godt. Hej.